Hej alle sammen, jeg hedder Louise. Den vigtigste dag i julemåneden er den 24. december, som er juleaftensdag, eller bare juleaften. Man enten elsker den eller hader den, men én ting er sikkert, det er børnenes fest. Og til forskel fra mange andre lande, der fejrer jul, pakker man gaver op samme aften i Danmark. Hvorfor vente til dagen efter? I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer juleaften. Ved du, hvordan man åbner julegaverne juleaften i Danmark? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. For især mange voksne er julemaden vigtigere end julegaverne juleaften. En traditionel dansk julemiddag består af enten flæskesteg eller andesteg med brunet og hvide kartofler, varm rødkål og brun sovs. Nogle har også kartoffelchips på menuen, fordi de smager fantastisk, når de dyppes i den brune sovs. Til dessert spiser man ridsalermange med varm kirsebærsovs. Ridsalermange laves af kold risengrød blandet med flødeskum, sukker, vanilje og hakket mandler. Efter maden danser mange, især børnefamilier, rundt om juletræet, mens de synger julesalmer. Antallet af salmer og sange varierer fra familie til familie, og nogle danser ikke kun rundt om træet. Imens man synger Nu det jul igen, kan mange finde på at danse ud og ind af huset, mens de holder hinanden i hånden eller på skuldrene og danner en kæde. Derefter er det tid til julegaverne. Nogle familier har et fast familiemedlem, som læser til og fra kort op og uddeler gaverne, og andre skiftes til at gøre det. For børn er et andet højdepunkt på aftenen det sidste afsnit af tv i julekalenderen. Juleaften bliver det sendt tidligere end de 23 foregående afsnit, så det passer bedre med, hvornår det er tid til at sætte sig til bords. Generelt er fjernsynets program juleaften underholdende, især for børn og barn i sjæle. Dette det giver dem, der står for madlavningen, gaveindpakning og borddækning, mulighed for at nå det hele, mens resten er optaget af noget andet. Når risalamangen bliver serveret, begynder jagten efter den hele mandel, som er gemt deri. Man vinder manden gaven, hvis man finder mandlen i sin portion. Gaven er ofte en marcipengris eller et skrabelod. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvorfor man åbner julegaverne i juleaften i Danmark? Fordi det er en tradition, der stammer helt tilbage fra en tid, før uret blev opfundet. Så snart det blev mørkt, var det allerede næste dag. I dette tilfælde, altså den 25. december. Hvordan var denne lektion? Lærte du noget interessant? Er du klar til at spise dig tyk i risalemang i jagten på mandlen? Skriv en kommentar til os på danishgrass101.com Så ses vi i næste lektion. Hej hej!